Hamudi! Agger, komm, Hamudi, Agger, komm hoch! Agger! Okay, Miran. Okay. Oh, shit. Oh, shit. Oh, for all of them. Okay, get in there. Oh, fuck! Oh, I'm inside of you! Må jeg lige høre, er du okay? Ja, ja. Jeg skal bare lige høre dig, altså, hvad skete der der? Ikke noget. Han fik bare lige hovedet. Så du slet ikke, at bolden kom? Nej. Nej, jeg så den ikke. Hvor ramte den hen? Hovedet. Men prøv lige at høre, jeg skal bare lige høre dig, altså. Stod du her, og du var stensikker på, at landsholdet, de rammer selvfølgelig målet? Ja, næsten. Han gik lige her. Han gjorde det med vilje, men han ville bare have trøjen sammen. Det er det til. Men du er okay? Ja. Og hvad med trøjen der? Hvad er det? Det er en trøje. Skal vi prøve at se den? Ja, det er skidt. Fuck, den er rigtig. Åh, Danmark skal. Men jeg skal bare lige høre dig. Altså, Daniel Agger, er han din favoritspiller? Næsten. Hvem er favoritspilleren? Ikke noget. Ikke rigtigt. Ikke nogen rigtig. Jeg skulle lige tage på, hvor mange jeg skal stå. Du er okay. Du er helt okay. Ja.